Det er tid til endnu en omgang af tips og tricks. Mit navn er Andre, jeg sidder til daglig marketing. Jeg hedder Martin Birk, er elbilspecialist. Og Martin, den her video, det er en første af lidt flere videoer i den samme kategori. Vi skal nemlig snakke myter. Jeg har taget 3 myter med til dig omkring elbiler, og jeg håber virkelig, at du kan svare på dem. Det er jeg sikker på, at du faktisk kan. Jeg skal prøve. Ja, godt. Første myte, det er, kunder vil først have deres første elbil, når batteriet det kan køre 1000 km. Ser vi det? Ja, det gør vi. Vi hører i hvert fald meget om den hypotese af folk, som gerne først ønsker at gå over på den grønne omstilling. Det er nok mere en facade, for vi kommer ikke til at se elbiler med 1000 km rækkevidde foreløbig. Udviklingen er der ikke. Batteriets størrelse sætter begrænsningen, og derfor ser vi meget store biler i dag have plus 500 km. Og det er drevet af den her store batteripark. Det næste, der driver kilometerne af rækkevidden, det er aerodynamik. Så jo mere aerodynamisk bilerne er, jo længere kommer de også. Så det er sådan en kombination. Batteriets udvikling er der ikke, og det er meget oppe i helikopteren nu. Det er ikke, vi skal ikke gå i detaljen omkring batteriet nu, men kort fortalt, så er det altså størrelsen på batteriet, som også bestemmer rækkevidden. Det her med, at vi kommer også ind på lidt omkring ladehastigheder. Er det noget, vi kommer til at se en udvikling af? Bliver de hurtigere til at lade de her elbiler i stedet for? Ja, det gør de. Altså, i dag kan man faktisk vælge mærkemodel ud fra rækkevidden. Eller ikke rækkevidden, men ladehastigheden. Så der findes altså biler, der lader hurtigere end andre. Men igen, nu taler vi firmabilsegment. De biler, de lader sådan i gennemsnit meget ens og hurtigt. Men det er der, hvor opdateringerne kommer. Og det er både på infrastrukturopladning, men det er lige så meget også hjemmeopladning, at der kommer opdateringer. Og med det leder mig faktisk hen til næste myte, det er lige præcis det omkring opladning. For hvis man skal oplade mange gange, så er der mange, der tænker, jamen der er simpelthen ikke nok opladningsmuligheder i Danmark. Er det sandt? Nej, det er det heller ikke. Der er kommet rigtig mange ladestandere op, og det er jo forskellige operatører, der sætter det op. Så har man mulighed for at tilgå alle de her ladeoperatører rundt omkring, jamen så er der på ingen måde noget problem. Selvfølgelig kan der være dele af områder i Danmark, hvor der er mindre begrænset med lader, men der er i stor stil i Danmark dækket rigtig, rigtig godt ind. Det er jo godt at vide. Martin, det sidste myte, vi skal snakke lidt om, det er, at det tager lang tid at lade sin elbil op. Og der tænker jeg nærmere sådan lidt på AC og DC opladning. Kan du ikke forklare lidt om det? Jo. I dag så har elbilerne det, der hedder AC-ladning. Det er vekselstrømsladning, det er hjemme i husstanden, hvor det går lidt langsommere, fordi det skal via en konverter i bilen, for at der kommer strøm på batteriet. Så det tager altså lidt længere tid. Og der skal man forvente omkring afhængig af hvor meget man selvfølgelig har på batteriet, der er flere parametre, der spiller ind, men regner mellem 4 og 6 timer, før man er ladet op med de elbiler, som henvender sig til firmabilsegmenter, som har det, der hedder trefaseladning, 11 kW, som er en standard i dag, vil jeg kalde det. Så er der altså biler, som kommer op og får 22 kW som standard, og så går det selvfølgelig hurtigere. Det kræver selvfølgelig også, at ens husstand kan understøtte det, men det begynder altså at gå stærkere og stærkere. Vi ser flere og flere modeller med det. Hvad så det her DC-ladning for noget? Det er der også mange, der snakker lidt om. Ja, DC-ladning, det er så ude i infrastrukturen. Det er der, hvor der faktisk allerede hænger et ladekabel på standarden. Det er sådan, man kan kende det. Og det er altså det er jævnstrøm, så kommer der så strøm direkte på batteriet, og så går det altså noget stærkere. Her skal man sådan en rundt regnet, mellem et kvarter til en halv time, vil jeg nok sige, når man skal lade. For man lader ikke op 100%, når man er i infrastrukturen, man lader mange gange kun op til 80%. Og med 80% batteri, så er der altså rigeligt af rækkevidde på batteriet. Det vil man jo sige, hvis man har 500 km, kan du jo selv regne rundt, hvor meget kilometer du har. Men det tager lang tid for 80-100. Der passer på batteriet for at ikke overbelaste og blive for varm. Derfor så sætter den hastigheden ned derover. Tak fordi du kunne afmystificere de her myter. I øvrigt, vi har lavet tidligere en video omkring det her med opladning og hvordan man lader op både nationalt og internationalt, så den kan I klikke ind på, den ligger herinde på kanalen. Ellers er der også altid vores hjemmeside, som vi holder opdateret med masser af nyheder og tips og tricks osv. Men Martin, er det ikke bare at sætte sig ud i bilen og køre? Jo, det er det. Og så glæder jeg mig til endnu en myte afmystificering. Ja, tak for det. God dag.